Det første led i den apostolske trosbekendelse, det lyder sådan her. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Og man kan jo egentlig undre sig over, at man begynder en trosbekendelse, som jo ligesom handler om, hvad man tror på positivt, på at sige, hvad man forsager. Altså tager afstand fra, afskriver sig, vender sig bort fra, siger nej til. Og egentlig så har vi forsagelsen fra Grundtvig, som ligesom gerne vil have det her meget klart med i trosbekendelsen, at samtidig med, at vi siger ja, så siger vi også nej. Og jeg tænker egentlig, at der er rigtig meget livsvisdom i det. Det er jo et kendt dilemma for mange mennesker, at i og med, at mængden af valgmuligheder vokser, så vokser også oplevelsen af, at man siger nej til noget. Jeg siger ja til at blive ingeniør, så siger jeg nej til at blive psykolog. Jeg siger ja til at bruge min studieorlov til at rejse til Indien, hvis ellers jeg kunne få lov til det. Og så siger jeg samtidig nej til at arbejde på et børnehjem i Brasilien. Et hvert tilvalg er i virkeligheden også en hel masse fravalg. Og når vi som mennesker tror, at vi kan vælge alt, så ender vi i virkeligheden med at vælge ingenting. Når man står ved alteret og siger ja til at elske og ære og agte i medgang og modgang, så siger man jo også nej til en hel masse andre, muligvis potentielle ægtefæller. Så et hvert tilvalg er i virkeligheden også et fravalg. Og når vi siger ja til Gud, som han handler i Jesus, så siger vi også et meget klart nej til djævelen, står der her. Og alt, hvad der har med djævelens væsen og gerninger at gøre. Jesus, han siger det selv. I kan ikke tjene både Gud og mammon. Nu siger han ikke djævelen der, han siger mammon. Mammon, det er pengeguden. Det er en afgud. I kan ikke tjene både Gud og afguderne. Og det er i virkeligheden noget, som kom meget klart ind med jødedommen, og også med den kristne tro, som en, kan du sige, en videre åbenbaring ud af jødedommen. Det der med, at man kan ikke tjene mange guder. Hvis man tjener den ene gud, så har man i virkeligheden sagt nej til alle de andre guder. Og det var den der eksklusivitet, som gjorde, at den antikke verden havde det rigtig svært med jøderne, og også bagefter med de kristne, fordi de ville sige, jamen altså, en gud mere eller mindre, what's the problem? Og de kristne sagde, problemet er, at der kun er den ene gud, og alt andet er i virkeligheden et bedrag. Når vi taler om djævlen, så taler vi om noget ondt. Vi taler om ondskab. Og jeg vil gerne gøre det helt klart, at jeg taler ikke kun om psykologisk ondskab her. Der findes jo psykologisk personlig ondskab. Og der er jo mange mennesker, som måske personificerer den personlige ondskab. Der er nok mange, der vil tænke på den her, når man taler om noget, som er gennemført ondt. Adolf Hitler, som starter som kunstmaler, soldat i 1. verdenskrig, og udvikler den her fuldstændig ubegribelige udryddelsestankegang over for det jødiske folk, men jo også den her fuldstændig vanvittige herre folks tankegang i forhold til dem, som ikke var germanere, som han sagde det. Der findes personlig ondskab. Personlig ondskab kan hverken altid forklares eller forsvares. Selvom man nogle gange kan sige, at jo, men han kommer ud af nogle svære vilkår osv., så ligger der altid valg også bag personlig ondskab. Den er virkelig. Der findes også det, man kan kalde systemisk ondskab. Jeg har taget et billede med her fra Danske Banks tidligere direktør der, som skulle gøre rede for alt det her med hvidvask af penge, og hvordan at et velrenommeret dansk firma kunne ende op med at være sådan et dække for millioner af kroner, som blev smuglet uden om skattesystemer
og havnede på suspekte konti. Og når man forfølger sådan et forløb der, så bliver det jo tydeligt, at det ikke nødvendigvis sådan, at den enkelte der måske har egentlig været hverken særlig ond eller hverken særlig grisk, men selve det system, som er blevet opbygget af griskhed, af lyssky forretninger, af det der med at ville være rig for enhver pris, det skaber en tankegang, som ender med at blive fuldstændig ude af proportioner i forhold til misbrug af tillid og i forhold til også ligegladhed over for dem, som det går ud over. Hvis bare jeg bliver rig, hvis bare jeg får min karriere til at spille, som jeg vil det. Vi ser også den systemiske ondskab, for eksempel når mennesker bliver behandlet umenneskeligt, af et system, som i virkeligheden er sat i verden for at servicere dem. Fordi at det bliver upersonligt, fordi det bliver på en eller anden måde ligegyldigt over for det enkelte menneske. Systemisk ondskab. Og så er der den sidste dimension, og det er jo svært at sætte et billede på. Så jeg har valgt et billede her for Ringenes Herre af den her kamp, som Tolkien har skabt det. Hvor vi jo både ser den personlige ondskab, vi ser også systemerne, som på nogen måde er onde, men så ser vi også den direkte dæmoniske ondskab her, personificeret, om man kan sige personificeret i det her øje, som er en virkelighed, men som også er noget umenneskeligt, og som også ødelægger det menneskelige, det skabte, ved at gøre det til noget brutalt, noget ødelagt, elver bliver til orker, osv., osv., noget destruktivt. Og Jesus, han taler også om den dæmoniske ondskab, det som vi i trosbekendelsen kalder djævelen, som noget, der er virkeligt, en virkelig entitet, et virkeligt væsen. Og den her ondskab har forskellige navne i Bibelen. Jeg havde en slange på først, kaldes den gamle slange, med henvisning til beretningen fra paradiset om slangen, der fristede. Det vender vi tilbage til. Kaldes også for løgneren, for anklageren, for Satan, og så altså også for djævelen. Djævelen, diabolos på græs, det betyder den, som splitter, den, som kommer imellem, den, som adskiller. Og djævelen virker som en virkelig kraft i vores verden. Og derfor har vi også brug for at sige nej. Og gøre op med os selv, at der er ting, vi ikke kan have med at gøre. Hvis vi siger ja til den treenige Gud. Og på en måde, så kan man sige, det er jo rarest egentlig ikke at forholde sig til mørket, og egentlig bare forholde sig til lyset. Og det er også det, som trosbekendelsen gør resten af hele sin formulering. Men starter alligevel med at forholde sig til mørket. Og man kan vel lidt sammenligne det med, hvem gider at gøre rent i sit hus? Men nogle gange er man nødt til at rydde skidtet ud, for at man så bagefter kan skabe skønhed, og kan skabe noget, som alle kan se, at det her, det er noget, som er smukt. Djævlen virker, som vi ser det i Bibelens åbenbaring, grundlæggende ud fra tre dynamikker. Og de to første er det ikke altid, vi egentlig forbinder med noget sådan direkte dæmonisk. Og det tredje er direkte dæmoni. De tre måder, som djævlen virker på i vores verden, det er igennem fristelse, igennem afgudstyrkelse, og så igennem direkte dæmonisk aktivitet. Lad os tage fristelsen først. Det er nok det, som kommer tættest på os alle sammen. Og vi kan jo ikke sige nej til fristelsen. Den kommer til os. Den er en del af livet. Hvad er en fristelse? Jo, det er jo en tilskyndelse, en impuls, et behov, en indre drivkraft, som vil få dig og mig til at gå uden for de grænser, Gud har sat for vores liv. Det kan være at tage noget, ligesom på billedet her, der ikke er mit. Og det behøver altså ikke at være, at vi er lommetyve. Det kan jo være, at vi i virkeligheden manipulerer os til en eller anden gode, som andre egentlig skulle have haft, og så får vi ligesom møret os ind, sådan at vi tager det. Det kan være, at
Det er en fristelse til at bruge min magt på en selvisk måde. Hvis jeg har haft en dårlig dag på arbejdet, kommer hjem, og så min kone siger et eller andet til mig, eller der stadigvæk boede børn hjemme hos os, de kommer så af et eller andet, og så er jeg ligesom skulle have afløb for mit dårlige humør ved at skælde ud på nogle andre. Eller ved at være urimelig i en eller anden diskussion. Det kan være en fristelse til at bruge andre til at nå mine mål. Altså manipulation. Fristelse til at gøre oprør imod det, som Gud ønsker at lede mig til. Det, som Gud ønsker at kalde mig til. Men det, som er fælles for fristelsen, det er, at den tager mig uden for det, som er sandt, det, som er retfærdigt, det, som er næstekærligt, og det, som bygger på tillid og gennemsigtighed. Og det ligger i fristelsens natur, at man på en eller anden måde går for dækt til værks, man skjuler noget, man kører dobbeltbogholderi, så at sige. Og mange af de ting, som vi bliver fristet til, er vi ikke altid egentlig bevidste om, hvor destruktivt det kan være for andre mennesker. Den første fristelse, den kan vi godt lære noget af. Tilbage til det med slangen. Fordi den første fristelse kom jo i en perfekt verden. Bibelen fortæller det sådan her, at Gud skabte mennesket. Først manden, så kvinden. Og satte dem i en fuldkommen verden. Der var ingen skattetryk. Der var ingen problemer med økologi. Der var rigelige forsyninger og alting. Og så kommer fristelsen til at ville have det, som ikke tilhører en. Det der træ, som er sat midt i haven, kundskabens træ, til kundskab om godt og ondt. Og Gud siger, I må ikke spise af det. Og man kan sige, hvorfor har Gud sat det elendige træ der? Hvorfor skulle de absolut have det der? Fordi at det at være et menneske, som kan elske, betyder både at kunne vælge og elske og vælge og lade være. Og adlyde og lade være. Man er ikke et menneske, hvis ikke man har et valg, så er man et dyr. Og så er det menneske, der lader sig friste. Der står, at Eva så, at træet var godt at spise af. Og den der fristelse til at blive som Gud, til at gå uden for sine grænser, til at give efter for det, som man har lyst til, har forfulgt os som mennesker lige siden. Og jeg ved ikke, om du, der sidder og lytter lige nu, kan sige dig fri fra at give efter for en eller anden fristelse bare i den sidste uge. Stor eller lille. Og når vi så falder i fristelse, som Bibelen kalder det, så gør vi vores verden lidt mørkere, lidt dårligere, lidt mindre og lidt mere Guds forladt, kan man sige. Vi gør det for det første nemmere for andre at gøre det samme. Vores eksempel kan gøre, at andre mennesker følger efter. Og så med, at vi giver efter for fristelsen, så kommer der jo skyld og skam. Sådan oplevede vores første forfædre det. Der står, at de skammede sig. De gemte sig. De var ikke længere fri til at være dem, de var. Og så sker der også det, når vi falder for fristelsen, at vi begynder at skylde skylden på de andre. Det var ikke min skyld, det var de andres skyld. Det var ikke mit valg, det var Adam skyld skylden på Eva, Eva skyld skylden på slangen. Man begynder at skyde skylden på de andre. Så det at falde for en fristelse, det er ikke at acceptere de rammer, der er for mit liv. Det er at tage, hvad der ikke er mit. Det virker i virkeligheden, at jeg kommer på afstand af Gud, andre mennesker, mig selv og den verden, jeg er sat i. Og Jesus, han lærer jo i fadervor og så bede, led mig ikke i fristelse. Eller man kan også oversætte det, lad mig ikke falde for fristelsen, men fri mig fra det onde. Eller fri mig fra den onde. Du kan ikke vælge at undgå fristelsen, men du kan få styrke til at sige nej, når den kommer. Og ja, når du så ikke sagde nej, så kan du også få tilgivelse, og så kan du gå videre,
Fordi Gud han er en nådig og tilgivende Gud, og det kommer vi jo til at tale mere om i de kommende dele af trosbekendelsen. Det var fristelsen som et redskab for ondskaben i vores verden. Så kommer det, vi kalder afguder. Og der er nok mange, der vil tænke afguder. Hvorfor i verden har du sat et billede op her af nogle indkøbsposer? Afguder, er det ikke sådan noget med nogle statuer og sådan noget med nogle forskellige ting, som fandtes i andre kulturer, som jeg har set i Indien, hvor man opfordrer til en eller anden gud, som har et eller andet meget voldsomt ansigt og alt sådan noget. Afguder er meget mere subtilt end det. Dengang, at Jesus, han levede, gik rundt i verden. De første kristne, de var der. I det græsk-romerske rige, der var der tre store afguder. De hed Afrodite, de hed Mars, og så den tredje, som Jesus, han også talte om, Mammon. Hvad står de for? Afrodite, sex. Seksualitet uden for de rette grænser. Seksualitet uden at se den anden som en menneske, men bare som noget, jeg bruger. Seksualitet uden forpligtende troskab. Det kender vi vel godt. Det, som kendetegner afguderne, det er, at de lover at kunne give os det, som kun Gud kan give os. Hvor mange mennesker har ikke forfulgt den seksuelle drift for ligesom at få livets tilfredsstillelse og fundet ud af, at det både har ødelagt dem selv og andre. Så er der Mammon. Der er indkøbsposerne. Det er pengeguden. Det er også i vores samfund, i vores virkelighed, en destruktiv og negativ kraft. Ligesom seksualiteten er der ikke noget galt med pengene. Skabt af Gud, nødvendighed i kulturen. Men hvis det får Guds plads, hvis det får pladsen for, hvad der giver livet mening, hvad mit liv er centreret omkring, hvad jeg værdsætter højst i mit liv, så bliver det destruktivt, så bliver det mørkt, så fjerner det mig fra andre mennesker. Hvor mange har ikke oplevet, at det, at de valgte pengene over relationerne, har ødelagt deres liv? Og der ligger bag ved forbruget, der ligger der en rungende tomhed. De mennesker, som sad på de der fly, som blev tvunget til at være med i flykapringerne under det her terrorangreb på USA i 2001. Man har jo fundet mange af de sms'er, som de sendte til deres kære lige inden, at flyet det bragede ned der ved Pentagon. Og det var altså ikke noget med, at husk lige at sælge aktierne og husk lige at investere. Det var, jeg elsker dig. Det, der virkelig betyder noget i vores liv, det er relationer. Så er der den tredje gud, Mars. Mars, det er krigsguden. Det er magten. Det er det at kunne gennemtrumfe sin vilje. Det er også det, man kan kalde prestige. Det at være stor. Det at være den, der sætter dagsordenen. Meget forførende. Hvor er der mange mennesker, der ofrer sig selv, deres ægteskab, deres børn for at få magt, for at få status, for at komme til tops, for at få sit billede det rigtige sted hen, for at blive kendt, for at blive stor. Og i virkeligheden, inde i det der, der er der absolut ingenting. Når Paulus han skal diagnostisere menneskeheden, så siger han, at man tjente skabningen frem for skaberen. Og der sker det, når vi begynder på det. Og det kan være på de tre områder, jeg har nævnt her. Det kan også være på andre områder. Vi tager det, der egentlig var godt, og så giver vi det skaberens plads, Guds plads. Så bliver det noget, der formørker vores sind, siger Paulus. Det formørker vores selvbillede. Det formørker vores relationer. Og det ender med at formørke hele vores verden. Det bliver et kontaktpunkt for forførelse. Det tredje, som vi tager afstand fra, når vi tager afstand fra djævlen og alle hans gerninger ud over fristelsen af gudene, det er det direkte dæmoni. Dæmoni er, som allerede sagt, en virkelighed. Det er ikke bare en talemåde. Man taler jo i dag om indre dæmoner.
Og med det mener man psykologisk. Et eller andet med for eksempel trangen til at drikke, indre vrede over ens opvækst, eller hvad ved vi. Men dæmoni er noget virkeligt. Det er noget, som er forbundet med heksekraft, voodoo, sanseri, sort magi. Og den kristne kirke har altid sagt nej til de dele. Har altid sagt, at det er destruktivt, det er forførisk, det ødelægger. Og det er igen noget, der tilbyder at give mennesker mere end det, som man har som menneske. En kraft, som går ud over det at være menneske. En viden, som går ud over det at være menneske. En indflydelse, som går ud over det at være menneske. Og nogle mennesker kan være helt overtaget af sådan nogle kræfter. Bibelen taler om at være demoniseret. Og giver en del eksempler på, at hvis man er det, så har man simpelthen brug for at blive befriet af noget, som er stærkere end en selv. Og vi ser igen og igen, igennem fortællingen om Jesus og den første kirke, at de egentlig gjorde det meget enkelt. De sagde bare helt klart, bliv fri i Jesu navn. Og så måtte den der ondskab slippe sit tag i de mennesker, som den havde grebet fat i. Og hvis du kender til det for dit liv, så vil jeg sige, du kan ikke befri dig selv. Du har brug for Jesus. Du har brug for hans befriende kraft. Og du har brug for, at han kommer og giver dig en helt ny begyndelse. Og for nu at sammenfatte de her ting, så vil jeg gerne bruge et billede, Paulus bruger her i de sidste minutter, af det liv, som Gud så kalder os til, og hvordan det forholder sig til det mørke, jeg så har sagt i dag, som vi siger nej til. Det står i Efeserne 5, vers 8-13 sådan her. For engang var I mørke, men nu er I lys i Herren. Lev som lysets børn. For lysets frugt er lutter godhed, retfærdighed, sandhed. Lad kun det gælde, som behager Gud, og tag ikke del i mørkets frugtesløse gerninger, men afslør dem, for man skammer sig ved blot at nævne, hvad de gør i det skjulte. Men alting kommer for dagen, når det afsløres af lyset. For alt, hvad der kommer for dagen, er lys. Derfor hedder det, vågn op du som sover, stå op for de døde, og Kristus vil lyse for dig. Jesus er lyset. Og hvis du har områder i dit liv, du oplever, det er mørkt, og jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre ved det mørke. Det mørke binder mig. Det mørke, det tvinger mig. Det mørke, det forblinder mig. Det mørke, det gør, at der er noget destruktivt, jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre ved. Så vil jeg sige, der er kun ét svar på mørket. Det er lyset. Og der står her, at med Jesus kommer lyset. Allerede de sangskriver, som skrev Salmernes bog, den jødiske sangbog, de skrev blandt andet sådan her. I dig er livets kilde, siger de til Gud. I dit lys ser vi lys. Og det, som er svaret på mørket, det er ikke at analysere det. Det er ikke at forklare det. Det er at tænde et lys. Og når Jesus kommer ind, så bliver lyset tændt. Vi var mørke, siger Paulus. Men vi blev lys, fordi Herren Jesus kom ind i vores liv. Og så siger han, at så skal vi lære at leve i lyset og ikke i mørket. Hvordan lever vi i lyset? Jo, vi lever i lyset ved for det første at afsløre mørket. Ved ikke længere at leve på den der måde, at man går og lyver om ting, dækker over ting, gør ting, som man satser på, andre mennesker ikke finder ud af. Men man lever på sådan en måde, at man kan stå ved det, man gør. Både når det er synligt, og det ikke er synligt. Og man ikke siger noget til den ene og noget til den anden, og håber, at de aldrig snakker med hinanden. At man ikke kører sådan en form for to eller tre eller fire ansigter, men man er den samme, uanset hvor man er henne. Man lever åbent. Man lever i lyset. Det er der en fantastisk befrielse i. Og også bekender, det vil jeg også sige, til et menneske, de områder, hvor der er mørke i dit liv, du har brug for at sætte dig ned med en menneske, du har tillid til at sige, det her har bundet mig. Det her har ødelagt ting i mit liv. Det her har været en del af min families historie. Jeg skammer mig måske ved det.
Det er måske noget meget sårbart, som der ikke rigtig er nogen, der ved om, men jeg har brug for at bekende det for dig. Så bringer du det frem i lyset, og så kommer Guds lys og lyser over det. Og det er det andet. Så siger Paulus her, at vi skal leve som lysets børn. Altså vi skal i stedet for at leve noget, som er fordrejet, noget, som er forvrænget, så skal vi lære at leve i det, som er ægte og helt. Og han sætter ord på det som godhed, retfærdighed og sandhed. Det er at leve i lyset. Hvis du har været vant til noget, der er meget kynisk, noget, der er meget beregnende, så skal du til at lære, hvordan kan jeg være god på den gode måde. Hvis du var vant til sådan at hele tiden fifle med sandheden, og sådan lige fortælle så meget, som du har lyst til at fortælle, men ikke for meget, sådan at folk ikke, og så videre, så skal du lære, hvordan lever jeg med sandheden. Hvis du har været vant til sådan egentlig at gøre det, der gavner dig, i stedet for det, som er retfærdigt, så skal du lære at leve med retfærdighed. Og det vil Jesus som lysets kilde tage dig ind i. Og så til sidst vil jeg gerne sige, der står en vidunderlig sætning her. Der står, at alt det, som kommer for dagen, er lys. Så selv det mørke, der har været i dig, når Gud lyser på det, så bliver det til lys. Så er det ikke mørkt mere. Det, som måske har været mørkt i din familiehistorie, i dit eget liv, i din egen valg, de afguder, som måske har styret dit liv, den direkte dæmoniske kraft, som måske har drevet på dig, når Guds lys kommer, så bliver det hele lys. Og så kan Gud skabe ud af det noget, som lyser af det, som han ønskede, det skulle være. Og derfor, når du nu siger, jeg forsager djævlen af alle hans gerninger og alt hans væsen, så er det i troen på, at når du gør det, så kommer Gud med sit lys, og så skinner han og oplyser. Og det, som før bandt, og det, som før ødelagde, og det, som før kvalte livet, det er simpelthen væk. Og i stedet for, så kommer Guds lys, der frigør, der oplever, og som skaber nyt. Skal vi ikke tage og bede sammen? Og det kan være, at når vi beder, at du tænker på den der elendige fristelse, som bliver ved med at ødelægge noget for dig. Og du lover dig selv igen og igen, at det er sidste gang. Men du ved godt, at det er det ikke. Eller du erkender måske, at dit liv har været centreret om nogle forkerte ting. Du skal simpelthen ikke længere være styret af de penge der. Du skal ikke længere efterstræbe den der næste stormende forelskelse. Du skal ikke længere gå efter den der magtfulde position. Du skal have nogle andre værdier prioriteret derinde i dit liv. Eller hvis du direkte oplever, at der er nogle åndskræfter, der binder dig. Uanset hvad, så er Jesu lys her. Og selvom vi ikke er fysisk til stede samme sted, så kan han møde dig lige der, hvor du er. Så når jeg nu beder, så starter jeg med at sige forsagelsen. Og så kan du sige den med mig, der hvor du er. Og der er noget kraftfuldt i at sige, jeg siger nej, jeg lukker den dør. For, og så vende mig, og så luk en anden dør op. Og så vil jeg bede en velsignelsesbøn over dig bagefter. Så sig nu efter mig. Jeg forsager djævlen og alle hans gerninger og al hans væsen. Og her, jeg takker dig for enhver, som lukker døre nu, som tror på, at forandring er mulig, som vender sig fra, som bekender, som vælger lyset i stedet for mørket, som vælger sandheden i stedet for løgnen, som vælger gavmildheden i stedet for havesygen, som vælger ydmygheden i stedet for den brutale magt, som vælger troskaben i stedet for den grænseløse seksualitet, som vælger kærligheden frem for selviskheden. Tak, at du kommer ind i det valg. Tak, at du gør nyt. Og tak, at du skaber nyt. Tak, fordi at alt det, som du lyser på, det bliver selv lys. I Jesu navn. Amen.